Goddag alle sammen, og velkommen til denne episode af Kendte Vlogger, hvor jeg har Tofu Brothers i studiet. Nå, Tofu Dude, kan du ikke lige hilse på alle mine følgere, du ved, som ser med? Hej Adam, og velkommen til i dag, mand. Den knæk lyder virkelig, som om han har røget den største og fedeste joint, han kunne finde. Hej alle sammen, og velkommen til i dag, mand. Hvad gør folk, der er højmund? Jo, de er ud på en legeplads og leger, fordi det er jo det, man gør på en legeplads, du ved, man... Man leger, du ved. De leger lige indtil der kommer en mor og anklager dem for børnevoldtægt. Kan du også holde lille Jimmy vær? Ja, undskyld mig da, kælling. Tofu dreng, i stedet for at rende rundt efter små børn hele dagen, okay? Så tag dig hjem og vis dit sangtalent for os alle sammen. Seriøst, drenge og piger. Tofu drengen, okay? Næste X-Factor vinder, okay? Prøv lige selv at høre her. Du er fandme vild, Tofu dreng. Så vild, jeg synes, vi skal lave en musikvideo ud af den her episode. I de gamle dage, der havde jeg en kage. Må jeg få noget kage? Jeg er tilbage. Nå! Tofu dreng, jeg keder mig. Min ryg kunne godt trænge til nogle strækøvelser efter det fald, jeg havde sidste uge. Måske er yoga noget, vi kunne lave? Det er sgu da nemt, det der. Prøv nu lige at se her. Ej, fuck det der. Fuck det der. Det var alt, hvad jeg havde for i aften, drenge og piger. Jeg håber i hvert fald, I kunne lide episoden, som I altid plejer at gøre. Hvis I kunne det, så må I selvfølgelig gerne like, dele, kommentere videoen og følge de eventuelle links ned i beskrivelsen. Skal vi se, om vi kan ramme de 5.000 subscribers snart, fordi når vi gør det, så lover jeg, at vi livestreamer. Så glæder jeg til det. Vi får Rasmus Brohave med. Det skal nok blive hyggeligt. Ha' en fortsat god aften alle sammen. I love ya! Hvad så, Mike's Blog? Er du i godt humør? Hada, man er i helt syngehumør, hva'? Men du mangler lidt energi, Mike. Sådan her skal det gøres. Jeg er fluen, jeg har vinger på. Derfor gider jeg, skulle ikke gå.